Velkommen til nyhederne sådan cirka. Orkanen Sandy har ramt New York med voldsomme ødelæggelser. Vi stiller nu om til Fatima Boheri, som står ved en af de mest ramte steder. Orkanen Sandy hærgede New York i flere timer. Op til 30 personer blev dræbt, og op til 80 amerikanere meldes savnet. Befolkningen har mistet strømmen, og mange huse står i ruiner under det meter høje vand. En større evakuering er stadig i gang. Mange hjælper hinanden i disse svære tider. Den 21. december år 2012 er der lagt teorier om, at jorden vil gå under. Maya-indianerne i Sydamerika fandt ud af for 2000 år siden, at jorden vil gå under. Mayaerne havde en slags kalender for jordens liv, og den stopper den 21. december år 2012. Mange var forleden aften samlet ved den kendte begivenhed MTV EMA. Udenlandske og danske stjerner. Her mødte ulven Peter, den 16-årige blogger Fie Laursen. Og kilder siger, at de nød hinandens selskab. Fie Laursen har dage senere skrevet på hendes blog, at der ikke var noget mellem dem. Dog overnatter hun på Peters sofa. Der er endnu ikke kommet nogen kommentar fra den 12-årige ældre Peter Birk. De to danske gidsler, Eddie og Søren, som blev taget til fange af somaliske pirater, de har været til fange i 671 dage, 20 timer og 27 minutter.